Hej og velkommen til. Jeg skal vise, hvordan jeg laver et stofbind, hvordan jeg sammensætter materialerne. I dag er det et medium, jeg laver, og det er en, der er T&T, det vil sige, at den er turned og topstitch, modsat et bind, som bliver overlokket rundt i kanten. På toppen har jeg 100% bomuld. Inde i kernen skal der være bambusfrotté og sorb 1, også kaldet mikrofiber, for det her det er den, der hedder generation 2. Sorben den suger væsken meget hurtigere til sig, end bambusen gør. Derfor så skal sorben altid ligge øverst. Og den tungere bambusfrotté, den ligger så nederst. Den her bambusfrotté, den har været forvasket varmt, og den har været tørretumblet varmt. Mikrofiberen, den skal ikke forvaskes. Og allernederst, ned mod trusserne, der kommer der til at være den her mikroflis. Det her det er den dobbelte mikroflis, som er vandafvisende. Den har to overflader. Den ene er sådan lidt mere glat, og den anden er mere nubret eller fluffy. Nu hvor jeg har forvasket det, så er den glatte side også blevet lidt mere nubret. Når jeg laver den, så kommer jeg til at vende den mere nubret opad. Det er faktisk ligegyldigt, hvordan man vender den. Den er lige vandafvisende på begge sider. Det er en meget, meget lille forskel. Og især fordi, at det er til blod og ikke til tis. Blod, som er tykkere, koagulerer, det holder det fint inde. Den her side, der ikke fnuller så meget, vil holde sig pænere med tiden. Derfor vil jeg lade den være ud af. Men det vigtige her, det er også, at materialet ikke er glat, så det ikke kommer til at skøjte rundt inde i underbukserne, når man går rundt. Så der ligesom er modstand mellem trusserne og stofbindet. Når jeg så starter det her, så skal jeg have tegnet. Man skal altid se, om man kan finde et sted, hvor man får et pænt tryk. Det gør jeg her. Planen er, at jeg skal have lavet gennemsigtige skabeloner, så man kan se trykket igennem. Der er jeg så ikke lige nået til endnu. Men jeg tænker, at jeg skal have den sådan cirka her. Og der skal være plads til sømrum. Så jeg starter med at tegne rundt med en tus. Det er ganske almindelige børnetusser, som er 100% afvaskbare. Lad være med at gå i Stof og Stil eller andre stofbutikker og købe sådan nogle fancy stoftusser. De er overhovedet ikke pengene værd. Man kan lige så godt bare købe sådan nogle billige børnetusser. Når jeg så har fået tegnet den, så kan man så skærer jeg. I kan sagtens bruge en saks. Så har vi det øverste lag. Og når man så skærer kernen, så skal man lige huske at tænke på, hvordan er trådretningen. Strækket det er den vej, så jeg plejer at lade strækket være på den her led. Man skal bare sørge for, hvis man lægger to forskellige materialer sammen, at de har den samme trådretning, at det strækker ens. Fordi kernen den skal være skjult inde i bindet, så skal der ikke være noget sømrum. Og hvis I klipper med en saks, så er det nemmere, at I lige tegner rundt, og så klipper bagefter. Det var det ene bambuslag. Og jeg lader altid det mest ujævne nubrede lag være opad mod væsken, der skal trække ned. Vi skal så have mikroflisen. Den er, det er ligegyldigt, eller lad os kalde den sorb, når det nu er sorb. Det er ligegyldigt, hvordan den vender med trådretningen. Der er ikke noget stræk i den.
Den skal være ovenpå, det vil sige, jeg skal faktisk have den nubrede side mod mod sorben. Så jeg vender det lige om. Så man skal lige tænke sig om, inden man sætter det sammen. Og jeg kan så ikke leve uden min stoflim. Så den får lige lidt lim, så tingene ikke skrider. Sådan der. Så har vi de 2 lag, som skal være inde i kernen. Sorben skal være op mod bomulden. Får lige lidt lim her. Og så lægger jeg kernen på, så det passer med, at vi har sømrundet rundt i kanten. Nogle gange så passer det ikke helt, så kommer den lidt for langt ud, så må man lige klippe det lidt til. Jeg har jo stadigvæk mit omrids af selve benet, hvor til kanten skal være. Den her, den har faktisk blevet alt for langt hernede. Så den får lige et klip mere. Sådan der. Nu skal jeg så sy min streg ned i midten, syning ned i midten, som gør, at blodet det trækker ind mod midten af bindet og ned. Og så syr jeg rundt i hele kanten, så det sidder fast. Så har jeg syet kernen fast til toppen. Og der er så en masse tråde her, som man lige skal have styr på. Jeg er simpelthen typen, der ikke bare kan lide at klippe af, så jeg fører simpelthen tråden om på bagsiden, især hvis det ikke er et bind, jeg selv skal bruge, hvis det er noget, der skal ud af huset. Så har jeg det bedst med, at jeg ved, at der er hæftet ordentligt ende, så bindet ikke lige pludselig går fra hinanden. De skal jo rigtig mange gange igennem vaskemaskinen og tørretumbleren måske, og rigtig mange år. Så nu har jeg fået alle trådene om på den anden side. Og så sørger jeg lige for, at de bliver placeret herinde. Og når man så har syet, så især at bambusfrotingen, der godt kan være lidt levende, det rykker sig lidt. Så nu har jeg for eksempel for meget herude. Det bliver jeg lige nødt til at klippe lidt af. Fordi sådan et bind her, det skal helst være helt skarpt og pænt rundt i kanterne. Hvis det skal ud af huset i hvert fald. Hvis det er til en til, så gør det jo ikke så meget. Så. Der er meget større arbejde med at lave de her turn top stitch bind, frem for lige at køre det igennem en overlocker. Sådan. Så skal vi så have bagsiden på. Og den side, der skal være ud af, lægger vi op af nu, så vi lægger ret mod ret. Og strækket, det er den der vej. Nu er der ikke så meget stræk i topstoffet. Men nu det her var jersey, så er det også vigtigt at strække den vej, fordi når du skal lukke bindet, så vil du godt lige kunne hive lidt i flapperne. Så derfor så er det, der ligger nedenunder, det skal også have strækket den vej. Det er ikke så farligt, hvis man kommer til at vende det forkert. Så er det simpelthen bare
få det glattet så meget ud, så det passer så godt som muligt sammen. Jeg har det bedst med lige at sætte den lidt fast. Og ja, jeg har skåret mig i fingrene et par gange, og det er ikke særlig smart. Og så står man og drypper blod på det, man syr. Så jeg har lært at få fjernet fingrene, tror jeg nok. Jeg skal lige huske, at jeg skal også lave et vendehul. Jeg kan godt lide at lave det i flappen, hvis det ikke er for tykt et bind. Hvis det er meget tykt, så kan det være rigtig svært at få igennem et hul her, og så bliver jeg nogle gange nødt til at lave det herude. Men det kan være svært at genskabe buen. Nu det her er ikke så tykt, så derfor så vælger jeg at lave det herover. Man kan bruge klemmer, eller man kan bruge nåle til at sætte det fast. Det er sådan cirka så mange nåle, jeg sætter i, og så syr jeg herfra hele vejen rundt, sådan cirka med en stinglængde 2,8 eller 3. Så er der blevet syet hele vejen rundt, og så skal der lige klippes af. Så er der sådan cirka en halv centimeter sømrum tilbage. Der omkring vendehullet, der lader det være lidt større. Så der er lidt mere at tage fat i. Inde i hjørnerne, der skal man lige have klippet, for det ellers så trækker det stoffet sammen og bliver rigtig grimt på den anden side. Man kan også vælge at lave en masse små hakker og sådan noget, men jeg synes ikke, det er nødvendigt ude i de der hjørner. Så skal vi have vendt den om ud igennem hullet her. Det kan godt være lidt svært, uden at rive sømmen op. Men man finder sådan sin teknik hen ad vejen. Jeg bruger sådan en spidsen af en skærekniv til at komme ud i hjørnerne. Vendehullet skal lukkes til. Og
Der er så nogle gange, jeg sætter mit mærke. Så behøver man ikke at bruge tid på at stå og sy det fast bagefter, og man undgår at få syning igennem. Især hvis det er puld, så vil man gerne undgå at have for mange syninger igennem. Så bliver den lige presset. Man kan tage et strygejern og presse det ud, så man er helt sikker på, at det kommer helt ud i kanterne. Nu mangler der kun at blive syet rundt i kanten. Og der syr jeg så cirka en halv centimeter ude. Jeg går lidt længere ud til kanten her, så jeg er sikker på, at der bliver lukket ordentligt til. Her skal der så bare sættes knapper i til sidst. Og så er det færdigt. Jeg syr med en stinglængde på omkring 3,5 eller 4. Man skal lige se det lidt an, hvor meget ens symaskine den trækker. Hvis den trækker langsomt igennem, så skal man have en længere stinglængde, fordi ellers så bliver der sådan nogle bitte små sting, og så bliver det ikke så pænt. Man hellere lidt for lange sting end for kort sting. Så har jeg fået syet rundt i kanten. Og så skal der sættes knapper i. Jeg vil lige sige, at et mønster plejer typisk at være en 6-7 cm i diameteren. Det passer sådan cirka med underbukser. Men det kan man jo altid justere som mønster efter, hvor bred ens trusser er. Sådan her kommer den her til at lukke. Man skal huske på, når der ikke er så meget stræk i stoffet, så skal man typisk have knapperne siddende lidt længere ude. Jeg flytter den lige en anelse. Starter med at sætte handknappen i, og det her det er størrelse 16 knapper. Jeg bruger næsten altid de små størrelse 16 til stofbind, så det ikke fylder så meget, så man ikke kan mærke knapperne. Men til de store, for sådan nogle ekstra large netbind efter fødselsbind, der bruger jeg de større knapper. Og hvis det skal være knapper med sjove tryk på, så kan man også kun få dem i størrelse 20. Det her det er altså en størrelse 16. Nu har jeg vendt den om. Jeg skal lige sætte den der. Så skal man skifte om. Det var så hundknappen. Så er forkert. Så skal vi have handknappen i. Så skal man lige huske at vende den rigtige vej. Den skal over og sidde på den anden side. Man kan også sætte metalknapper i, og man kan også sætte velcro i. Så er det færdigt.